Velkommen til demonstrationen af Sibu-app bordbookingsystem. Det første du skal gøre, når du skal oprette dit bordbookingsystem, det er at du går ind i Table Reservations herover. Og her har vi en helt tom restaurant uden noget som helst i. Og der starter vi med at sætte nogle rum på din restaurant. Så vi starter simpelthen med at trykke New Record. Og så et rum forstås selvfølgelig, det kan være indendørs eller udendørs, eller det kan være, hvis man har første sal eller anden sal, eller hvis man har navn på de rum, man har. Mange de nøjes måske bare med at have et rum. Restaurant. Og vi sætter det oven her, skriver navnet på rummet. Og hernede der har vi mulighed for at lukke ned for bookingen. Hvis man er interesseret i det, så har vi en mulighed for at lukke ned gradvist, sådan så der ikke kan bookes så meget. Det kan der være brug for. Så har vi sat rummet på her, og så er vi klar til at fortsætte med at sætte ens timeslots på. Og timeslots, det er simpelthen hvornår at din restaurant vil modtage gæster. Så du starter med at sige, at vi har en frokostrestaurant for eksempel, og der sætter vi det første timeslot, det er kl. 12. Og så kan vi sætte et nyt timeslot, så vil vi godt have gæster igen, når den er 12:30 for eksempel. Så sætter vi 12:30 ind her og trykker save. Så har vi oprettet 2 timeslots. Nu kan vi lige for god ordens skyld lige sætte nogle flere ind her, så vi siger vi også har nogen, der kommer kl. 17:30 kan man booke, sådan der. Nu har vi sat 3 timeslots ind. Normalt så vil du jo sætte timeslots ind i intervaller, enten på hver kvarter eller hver halve time, eller hvad vi nu har lyst til. Når du er færdig med at sætte dine timeslots op, så skal du ind i det, der hedder Table Setup. Og så går vi ind i Table Setup, og der skal vi så først vælge et room eller værelse. I det her tilfælde er det bare vores restaurant. Og så skal vi så tilføje bord til restauranten. Og der er det som regel, at man har et bord, der måske hedder bord nummer 1. Og der kan sidde 4 personer. Og head charge, det er noget, vi kan koble på systemet, sådan så man rent faktisk skal betale et beløb for at kunne booke bordet. Det vil de fleste ikke have brug for i Danmark, og det er fordi vi har et internationalt system, og vi har det her med. Så der sætter vi det som regel altid til 0. Og så kan man vælge, om bordet det skal være private, eller om det skal være shared. Hvis det er et private bord, så vil bordet blive rundt på skærmen. Så hvis vi nu trykker save her, så har vi et bord, som er her. Det kan vi så rykke rundt på tegningen, som vi nu har lyst til. Og der har vi så et bord, som er private rundt, fordi der kan ikke sættes flere ved. Hvis vi nu prøver at sætte et bord ind mere, og det er så bord 2, så kan man også vælge, hvis man gerne vil skrive bord 2, så kan man gøre det. Og nu er det så tilfældigvis et 8-mandsbord. Og vi har igen ikke nogen head charge, sådan der, og vi har så i det her tilfælde et shared table. Så siger vi save, så har vi så oprettet vores bord. Og bordet kan jo så sættes, så det passer med restauranten. Det her er et shared table. Det betyder, at der kan komme flere personer ind og sidde. Der kan for eksempel sidde 2 her, og så kan der sidde 2 her. Så det bliver booket ind og fyldt op, hvor man kan sige, lige så snart du sætter en person ved det her bord, så er alle 4 pladser optaget. Så det vil man typisk ikke gøre. Man har mulighed for at bruge systemet på den simple måde, hvor du bare sætter et langt shared table ind til hele restauranten, og der har du så mulighed for at booke ind på det bord, eller også har du mulighed for at lave den lidt mere avanceret, hvor vi sætter nogle forskellige borde ind her. Nu kan vi så lave en her, vi skriver VIP, og så kan vi sige, at vi har 30 pladser der, og så kan vi sige, at det er et shared table, sådan der, og så trykker vi save. Og så har vi et bord her. Så lige i øjeblikket har vi 30 pladser, 38, og så har vi i virkeligheden 32 pladser oprettet i vores restaurant nu. Så går vi ind og sætter op videre i systemet. Så sætter vi de e-mails, som der nu kommer ud til gæsterne, og vi sætter fodnote ind her, hvor vi har restaurantens adresse. Så der siger vi så med venlig hilsen for eksempel, og så restaurantens navn, og
Her der skriver vi den tekst, som vi bruger, når det er, at de har modtager en mail. Kunderne, lige så snart de har reserveret et bord, så får de en confirmation reservation, og der kan man så skrive tak for din bestilling, eller hvad du nu kunne finde på at skrive. Fra e-mailen herop, der sætter I den e-mail på jeres restaurant. Så i det her tilfælde kan vi bare sige info / Så der vil du få en mail fra info / restaurant.dk. Sådan vil den optræde ude hos brugerne, når de får den her. Og det er selvfølgelig bare jeres restaurantnavn, I sætter ind her. Og her der skriver jeg så det, der skal stå i emnet. For eksempel bordbooking. Så sætter I jeres e-mail ind. Nu kan vi bare sætte den samme e-mail ind, som vi har her. Reservations-e-mailen. Og der er der igen. Det er den e-mail, det I ser heroppe, det er e-mail til restauranten. Så det vil, hvis nu I havde en restaurant, der havde info@restaurant.dk, så vil der komme en mail der, hver gang at der er en bordbestilling. Og teksten på den og emnet, det vælger I selv her. Så her der kan man skrive ny bordbestilling for eksempel, hvis det var det I gerne ville have. Så er det det I ser hver gang, at I får en mail. Og så kan I vælge at skrive, hvad I vil have til at stå. Og der kan man igen vælge at sige, der vil vi gerne have ny bordbestilling her også. Så har vi mulighed for at sætte folk på en venteliste, og der kan I få en tekst her. Og den tekst, det er også den, som kan blive brugt i sms'en, hvis man vælger at komme sms-servicen på ens waiting list, sådan så kunderne får en sms. Det sætter vi så op et andet sted. Så der vælger det her, det er hvad de får på deres e-mail, og sms'en sætter vi op et andet sted i systemet. Så her der sætter du op venteliste. Her der skriver vi i de her to felter, hvad kunden skal have af besked, når det er, at bordet er blevet cancelled, hvis de har fortrudt eller afbestilt deres bord. Og der skriver vi så et eller andet i form af, at vi er ked af, at du har afbestilt dit bord, eller hvad man nu kan finde på at skrive, eller håber vi ser dig en anden gang, eller vi har modtaget din afbestilling, håber på at se dig en anden gang. Og så hernede, der vil altid komme til at stå det, der står hernede i footernote, det vil altid komme med på alle mails. Så det er her, man skriver den helt store med telefonnummer og alt det her. Så når man er færdig med den opsætning her, så trykker man save. Og så er systemet sådan set sat op til, at du er klar. Så er det så sådan, at tit og ofte, så vil du gerne have nogle restriktioner på, hvornår du er åben. Og der kan vi gå ind her og sige, at vi for eksempel har lukket hver mandag. Og der kan vi så sige, at vi laver en restrictions på mandage, så alle mandage har vi for eksempel lukket. Eller hvis vi nu har at hver den 10-13 i måneden, vi er overtroiske, så der lukker vi restauranter, vi kan nogle bookinger, og så kan du sætte det ind i systemet her. Og hvis du så ikke vil have det, så kan du bare delete det her igen. Så kan vi sætte et bestemt tidsrum, som vi ikke ønsker at få nogle bookinger i. Det vil sige, at bookingen for eksempel er lukket fra klokken 14 til klokken 16, hvis man gerne vil have det. Og så kan du lukke, eller 14.00 selvfølgelig, sådan der, og hvis det så var til klokken 16, så er det klokken 16, vi sætter herhen i denne her. Så nu er det mellem klokken 14 og 16, der er bookingen altid lukket. Det er der nogle restauranter, der ønsker, og så er det så det, de kan gøre. Så der har vi de forskellige ting. Vi kan også gå ind og sige, at vi lukker på en bestemt dag, fordi nu har vi tilfældigvis fået et selskab, som fylder hele restauranten. Så går vi ind og siger, jamen vi har den her dag, der er der simpelthen en konfirmation, så
Nu har vi de her 3 timeslots, så der kan du vælge at lukke et timeslot, eller så kan du vælge at sige, at vi lukker så og så mange procent af restauranten, så vi kan sige, at vi vælger at lukke 50% af restauranten den dag, fordi vi vil godt have, der stadigvæk er nogle bookinger, men så har vi plads til vores selskab, og så er det den, vi gør. Og det gør vi så i det timeslot, i det her tilfælde, som hedder 2. Sådan der. Vi skal også sige, hvornår er vi, så det er fra klokken 12 til 17.30, at vi lukker for 50% af restauranten, eller hvis vi lukker hele restauranten, så er det 100%. Sådan der. Så er vi lukket den 18. Så nu kan der ikke komme nogen booking af den 18. I systemet er der så også mulighed for, at du laver det, der hedder seating time, og det vil sige, at hvis du vælger en seating time her, der kan du vælge at sige, at gæsterne må gerne sidde i 2,5 time for eksempel, eller 2 timer og 15 minutter, hvis det er det, man ønsker. Så sker der det, at nu vil det være sådan, at et bord automatisk bliver gjort ledig efter 2 timer og 15 minutter, når det er, at det har været booket fra tidspunktet, at det er startet. Så er det ledigt igen 2 timer og 15 minutter efterfølgende. Så her der sætter I simpelthen jeres time gap i hvor lang tid bordet det skal være reserveret. Så der er alle mulige løsninger her. Du kan gøre hvad som helst inden for de her restrictions i forhold til, så det passer i jeres system. Så bruger man den her kode til at sætte den her booking iframe ind på jeres side. Der er det simpelthen, at man vælger, hvad der skal være første, hvilket sprog det skal være på, så der vil vi gerne have, at det skal være den danske, der fremtræder først. Og så tager man simpelthen og kopierer det her og sætter ind på ens hjemmeside, og så vil du få en booking iframe ind på din hjemmeside, så du har mulighed for at få bookinger gennem din hjemmeside. Du har så også mulighed for at ændre farven på den her, så den matcher noget af din hjemmeside, hvis du har et specielt ønsker, og ellers så vil den have et meget pænt design, som minder en lille smule om det her. Det her det er et billede, der er sat ind. Men her der har du simpelthen mulighed for at gå ind og ændre. Du siger, okay, det skal være med blåt det der, og vi vil gerne have, at vi laver noget gult dernede, og så kan man rode lidt med det, hvis man er kreativ. Og så trykker man save, og så er det så sådan, det kommer til at se ud, hvis det er det, der så passer til ens hjemmeside. Så det er, hvordan man gør det. Så vil jeg sige tak, fordi I kiggede med. Nu har I fået det grundlæggende i, hvordan man sætter bookingsystemet op.